Dette er historien om Andreas Dobler. Andreas er en vaskeægte livsnyder med benene plantet solidt i skoven. Dog har dette aldrig helt været sådan. Hej, velkommen. Mit navn er Andreas Dobler. Ja, jeg tog væk fra mennesket, fordi at jeg kunne sgu ikke lide mennesker. Det var for kompetent. Jeg kan bare bedst lide at være alene med mine 2 discipler. Min el, Bongo og Gregers. Ja, og det her det er så min hytte. Og min el, Bongo. Han Bongo! Andreas Dobler har gennemgået en stor forandring, både fysisk og psykisk. Han er gået fra at have det liv, som alle vil drømme om, til det liv, han selv drømte om. Han har en stor familie, de bedste venner og det mest perfekte job. Men i stedet var det friheden i skoven og det inkompetente, der spillede en større rolle i Doblers personlige livsudvikling. Han har fundet lykken på sin egen fascinerende måde. Efter jeg har været ude i skoven i lang tid, har jeg fundet mit frisind. Jeg har opnået alt i mit liv, og det er det bedste.